sindssygt godt. Hvad er klon? Nej, slag. Ja, det er lige at styre på det. Vi har også fjernsyn, bro. Hvem er det, at Corona vil have med rigtig gerne en af de der? Hvad har du tanken? Jeg tænker, Corona kunne godt være Frank, kunne han ikke godt? Du kan om nogen citere stort set alt. Jamen, jeg er fandme... Jeg synes det er sjovt. Men jeg er jo hverken Frank eller Kasper. Nej. Altså, du er ingen af dem, men du har alligevel White House på tændelsen. Jeg har masser af White House. Ja. White House. 95% White House. Mm. Cool. Altså for at være ærlig, så har jeg har ikke fulgt med det der program. Jeg har et liv, ærligt. Jeg ser ikke sådan nogle ting. Jeg bruger min tid ordentligt. Men så du må tage over det. Nej, jeg ser heller ikke det. Jeg er ikke så fan. Men du ved, du er ikke så fan, men du ved, hvad det er. Ja, jeg ved godt, hvad det er, men... Bare lige fortæl mig kort, hvad de der to roller, hvad er det som? Frank er ham den dumme. Ja, Frank er den dumme. Laver, du ved, tager skylden for alt og sådan noget, ikke? Du ved, ja. Selvom det er Kasper, der måske er geniet bag det og sådan noget. Ja, okay. Ja. Kasper. Så skulle det være Corner og Nico, dengang de havde den der Instagram-profil, ikke? Der kunne godt være sådan en lille par der. Jo, men hvem skal være hvem? Nico? Nico kan ikke være Frank. Nej, så skulle Corner være Frank, og så Nico være Kasper. Kasper. Det ved jeg sgu ikke. Men jeg ved, at Nico er pivert. Ej, det er en pivert. Det er en pivert. Det er den vildeste pivert. Altså, hvor kæft, mand. Det er altid et eller andet med, hvor man kan købe billige sodavand eller sådan noget. Der er et helt klart svar, ja. Og det er Steff og Kim. Steff, han er totalt Kasper, og Kim, han er Frank, ja. Steff, han går hele tiden og siger, hold nu kæft, Kim! Hold nu kæft, Kim! Hele tiden, så det er bare Kasper og Frank, de to. Kasper, er det sådan en... nu skal man jo ikke hænge folk ud, jo. Eller det er lidt det, det handler om, kan man så også sige. Så der synes jeg måske godt, man kan hive Steff og Kim ind i den der. Jo, altså Kim, han får altid skæld ud af Steff. Ja, det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. I skal prøve at filme det en dag. Sådan, hvis nu Steff fortæller en joke, og så er der ikke nogen, der griner, og Kim har ikke sagt det ord, så siger han, hold nu kæft, Kim. så det kunne faktisk godt være. Den er ikke meget god. Jo, den er faktisk meget god. Den er faktisk meget god, ja. Lad nu være, Steff. Hold nu kæft. Ja. Kim, hælde lige noget riddersport, mand. Er det ikke rigtigt? Jo, det er faktisk rigtigt. Den er god nok. Det må blive de to. Det er det tætteste, vi kommer på det. Kim er vigtig i hans familie, tror jeg. Ja. Ja. Det kan man også godt høre lidt på ham hernede. Når de egentlig siger, at de går op på værelset, så sidder de jo i et eller andet rum sammen og snakker. Og de holder sig sådan gerne lidt væk fra resten af os andre, sådan, for at de kan få et godt forhold sammen. Men det er også ligesom om, når man prøver at sige noget til dem, så kan man godkendes af den anden person, før de accepterer det, man siger. Ja. Så det er... Ja, det er sådan ligesom, de har sådan en klub, hvor man skal accepteres for at komme ind i samtalen. Ja, men jeg tror faktisk ikke engang, du kan komme ind i den klub. Nej, den er for sammentømret. Ja. Og Steff vil heller ikke lukke andre ind til Kim. Nej. Han er bange for at miste Kim. Ja, lige præcis. Og hvis han skulle miste ham, så vidste han ikke, hvad han skal gøre. Nej, fordi at Kim, han kunne sagtens forlade Steff, men Steff, han kunne ikke forlade Kim. Ja, lige præcis. Så det er sådan lidt, forholdet, det er sådan, det fungerer. Og det kan man også godt mærke på Kim. Ja. Kim er lidt mere afslappet, hvor Steff hele tiden sådan overvåger ham. Ja, lige præcis. Hvor er du, Kim? Ja. Hvor skal Kim hen? Og sådan noget. Ja, det er sådan en kæreste, han er bange for at miste. Ja, lige præcis. Ja. Der er ikke nogen tvivl om, jeg er Kasper. Altså, mellem os to. Ej, det er det hele truppen, men jeg kunne godt se dig som en Kasper også, faktisk. Sådan... Ej, det ved jeg ikke. Men Frank. Det skal være... Hvem er Frank? Det kunne godt være en corner, måske. Jamen, vi skal jo næsten finde to, som hænger sammen hele tiden, så hvor at, den ene er Frank og den anden er Kasper. I truppen. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk heller ikke. Der er Nico, han prøver... Nico, tager han ikke skylden? Han prøver altid at få andre til at tage skylden, gør han ikke? Han er bange sådan det ja, lidt. Ja, Nico, han er rigtig bange. Han er bange for at miste nummer 10, tror jeg. Ja. Fordi han ved, at jeg er tæt på at presse ham max på det der nummer der. Ja, tror jeg, han er bange for sin dame. Han er bange for at få skylden, ja, det er det, han er bange for sin dame og sådan noget. Og 1,40 eller sådan noget, er stadig bange. Shit. Altså, Yusuf er jo også lidt en klovn, kan man sige. Han kan godt lide at underholde, altså i den forstand, ikke? Men han er en sjov klovn.
Ja, han er... Ja, altså, jamen, han tager klovnrollen, han tager den på sig. Ja, han tager den på sig. Helt bevidst, altså... Ja. Det skal jo være, det skal jo egentlig være dig lidt ubevidst en klovn, og det... Ja... Hvis jeg skal være ærlig, så kan jeg godt tage den en enkelt gang, hvis jeg glemmer mit pas eller noget, men altså... Er det rent nok? Du har den måske en lille smule der. Ja, men det er ikke men igen, det er også bare, når man har White House potential, så er også mange beslutninger, ikke? Så kan man ikke lige bekymre sig om et pas, når vi står og skal rejse. Der er vigtige ting. Ja, der er meget vigtige ting. Sådan noget med, om man får vinduespladsen, eller... Ja, lige præcis. Gang. Det er lidt... Vi ved ikke den anden. Jo, nej. Den anden er Delaney, en, der får altid får skylden. Ja, det måske give en point at give Delaney skylden. Det er altid mig, der får skylden, bro. Vær ærlig. Ja, det. Hvis der er en ting, der er væk, alle kigger på mig. Hvis der er nogle bolde, der er væk, alle kigger på mig. Som om det er kun mig, der kan finde på at tage sådan nogle ting. Det er men han mener, om det er ham, der giver dig skylden. Giver Nico dig skylden. Der er ikke Borg her, hvad så var det? Vi ved ikke, eller Jus, ved du? Nej, vi ved ikke det. Altså, White House har talt. Nej, det var måske ikke White House. Kampen sparkes i gang af Unibet.